Og inden sommerferien slut. Hvad for noget? Hvem der kan holde sit hår længst. Hvad skal vi lave? Vi skal faktisk se film. Ja. Don't mess with me. Jeg overvejer lidt med sammenbag firkant. Prøv her. Vi skal se, prøv lige nu skal jeg. Du skal gøre sådan her. Der er sådan en lille telefon der. Ja. Og så skal jeg gøre her. Sig det. Dybt ind i øget mig. I West Vagina. Det er sådan sted. Ja, men vagina skulle også en skede. Ja, det ved jeg godt, men ikke i USA. Det kan sgu da godt være. Velkommen til den her vlog. Oh my Jesus. Ser vi. Best. Den hedder Wrong Turn, Bloody Begins. Yes. Er du bange? Ja. Hallo, hvad synes du om Wrong Turn? Den er god. Du er bange. Mhm. Jeg kan se det lige. Seriøst. Jeg er bare lige ved at tisse. Oj. Fy for helvede. What the fuck? Ej, det er de kigge. Ej, fuck, de er mærkelige. Ja. Jeg tror, den her gyse bliver god. Tror du ikke også det? Jo. Hvorfor? Fordi at den er sådan... De normale gyser, bare med lidt gys. Det er det, vi godt kan lide, ikke? Ja. Yes. For satan, Bobby. Sig mig, hvor er vi på vej hen? Folkeskolen. Hvor? Folkeskolen. Yes, vi er til folkeskolen. Vores samme skole. Are we gonna walk? Fuck, vi skal langt ad den der vej. Så langt. Det er så Der er langt. ikke til 1,1 kilometer. Lige inde i det gamle sommerråd. Og Ja. ja, det er faktisk... Gammelt. Ja, og der er faktisk... Prøv lige der, jo. Der har der været dog shit med flag i sådan nogle små danske flag. Jeg ved sgu ikke, hvad det skal betyde. Jeg tror, at det skal betyde, at Jeg er bøs. du må ikke skide her, din fucking bøs. Endnu en vej. Og så er det derovre også skrevet. Det røde one. Det røde. Nå, det der. Det er også mit gamle hus. Shit, du Der har boede for vi til mange leje. Og det der har vi boet i 5 år. Hvor vi på bip. Og der har vi boet i 5 Der år. er en god tur snart. Nej, hvad? 300 meter? 300 meter. Cirka. Ja. Vi går faktisk ud på vejen. Hvis man kan se det. Her er Kristin fortøjet. Oh god. Er det sådan en? Vi går så. Vi er snart færdige med at gå. 1,1. Det er ikke så langt. Det er dagens mission. Så skal vi hjem til... Vores krydser. Hvad hed den? Wrong turn. Nå, the wrong turn. Fordi er det heroppe den skole, ikke? Nej, det var nede ved øen. Nede ved åen. Nej, på den. Der er sådan en... I den her skole, der er sådan en å. Som der er farlig. Med pin. Øligt. Fucking grebrin, jeg har. Og hvad? Og har I fjernet alt det? Fuck, jeg har fjernet alt. Hvorfor? Jeg kunne huske, der lavede vi S, P og K lige herinde.
Hvorfor har de fjernet alt, Simon? Okay, jeg vil hoppe over den der. Det ser ud som en challenge. Badass motherfucker. Det kan man godt se. Oh my god. Oh shit. Oh nigga. Perfekt. Så satan Kralle. Fuck, det er længe siden jeg har gjort det her. It's water. Er det den her, hvor man skal? Ja. Nu skal Christian lige prøve, fordi dengang jeg var lille, der var jeg lige så lille som Christian. Hallo. Sådan er det, men du skal vide nogle historier, din fuck. Jamen, det er der lige meget. Se. Og hvis du falder i, så er der brændenælder og fisk og sten og glasskår og alt muligt for. Challenge til. Jeg har klaret den der før, hvor jeg skulle op derover. Eller jeg skulle først kravle over et eller andet sted derfra. Og så op derover i sikkerhed. Det gjorde jeg så. Nu skal Simon kravle op i det der træ, tror jeg. Okay, lad os se, hvordan det går. Skal jeg komme ned? Ja. Okay. Video, håber I vil like den. Fordi at Og subscribe det var selvfølgelig. tough. Det var tough. Så ja, vi ses. Powder Flower is out.